Velkommen til denne videoguide, hvor jeg vil præsentere, hvordan du holder en god filstruktur. Når du logger ind i Tiger CMS, så skal du ind i filarkivet. Det gør du ved at klikke på ikonet filarkiv. Og herunder ser du filstrukturen på din hjemmeside. De første mapper, der vises, er mapperne billeder, filer, film og flash, og det beskriver hvilken medietype det er, du lægger ind. Jeg ønsker at lægge billeder ind, og jeg laver et eksempel med dæk og alufælge. Det betyder, at jeg først vil lave en mappe, der hedder dæk. Og læg mærke til, at når jeg opretter et mappenavn med et æ, ø eller å, så ændrer den automatisk æ, ø eller å til et andet bogstav. Herefter så opretter jeg en mappe, der hedder fælge. Sådan. Det betyder, at jeg nu har en struktur, hvor der først er en mappe, der hedder billeder. Herunder er der en mappe, der hedder dæk, og i samme mappe er der en mappe, der hedder fælge. Under mappen dæk opretter jeg en række mapper med producentnavne. Jeg starter med at klikke på ny mappe, imens jeg står i mappen dæk. Og den første mappe kalder jeg for Continental. I dækmappen opretter jeg også en mappe, der hedder Bridgestone. Og jeg opretter en mappe, der hedder Pirelli. Under de enkelte producentnavne opretter jeg 3 forskellige mapper, nemlig sommer, vinter og helår, således jeg kan dele mine dæk op i typer. Starter med at klikke på en ny mappe, mens jeg står i mappen Bridgestone. Jeg opretter sommer. Vinter og helår. Således har jeg nu en mappestruktur, som det vises her til venstre. Det var dæk, jeg har lavet en mappestruktur for. Nu kan vi prøve at se på at lave en mappestruktur for fælge. Jeg klikker på mappen fælge, og her vil det give mening at oprette for eksempel en mappe, der hedder stålfælge. Og en mappe, der hedder alufælge. På den måde kan du altid nemt finde frem til den type produkt, som det drejer sig om. Under alufælge, der opretter jeg igen de forskellige brands. Det kunne for eksempel være Borbet, det kunne være OZ Racing, og eksempelvis Extreme. Det betyder nu, at jeg nemt og hurtigt kan lægge nogle billeder ind i de forskellige mapper, og jeg har nemt ved at finde dem efterfølgende. Hvis jeg ikke bruger en filstruktur, så kommer alle billederne til at ligge i en mappe, og det gør det meget besværligt at finde rundt i. Og samtidig er det meget svært at flytte rundt på billederne efterfølgende, da de som regel vil have et link ud til siden, og dette link forsvinder, hvis man flytter rundt på billederne. Derfor er det meget vigtigt at have den korrekte mappestruktur fra start.